Hej og velkommen tilbage til Fredericia Theater. Jeg står her i til Hansen-salen, hvor vi jo spillede TARZAN for 2 uger siden. Jeg må have svar, så fortæl mig alt om disse fremmede som mig. Men lige nu, der kan I så se, at der er sådan rimelig bart. At vi har lidt lys her, fordi vi har lige optaget en lille promovideo til Urinetown, som er den næste forestilling, vi skal til at lave. Og den skal faktisk også spille herinde på store scene. Der skal jeg være med, og jeg skal spille en rolle som lille Sally. Og hun er den her... Nej, jeg ved faktisk ikke, om jeg må sige, at jeg skal spille lille Sally. Du kan godt klippe det ud, ikke også? Okay. Så starter jeg bare lige forfra. Så siger jeg noget andet. Hej, vi skal spille Urinetown. Urinetown, det er en rigtig sjov forestilling, hvor vi faktisk skal spille, have alle fra det faste ensemble med. Og derudover, så kommer Deluxian igen, som jo spillede Turk i TARZAN. Nej. Klart. Det må jeg heller ikke. Må jeg heller ikke sige det? Nej. Må jeg så heller ikke sige, at Kim, altså jeg skal spille sammen med TARZAN igen? Nej. Fordi det glæder jeg mig. Nej. Ja. Så synes jeg, skal vi så ikke lige gå en tur, for så kan jeg fortælle lidt om, hvad vi laver i vores pause? Eller? Når vi har pause på teateret, så er der mange, der vil spørge, hvad laver I så? Jamen, jeg har blandt andet lige været her for at filme en promovideo til Urinetown. Og så går vi til det, der hedder fittings på skræddersalen, hvor vi får taget mål, prøver til de kostymer, vi skal have på i næste forestilling. Og så skal vi for den her forestilling også lave det, der hedder en reading. Og det betyder, at vi skal mødes alle sammen, hele castet. Og det kan jeg godt glæde til, hvem det er, fordi det er lidt spændende, men jeg må ikke sige det endnu. Og så læser vi hele manuskriptet igennem, for at se, hvordan fungerer den danske oversættelse. Er der nogle ting, vi lige skal justere? Og ligesom gøre os klar til første prøvedag. Og første prøvedag, det er som sagt her om 14 dage, og vi starter med det, der hedder musikalske prøver, som betyder, at vi synger alle sangene igennem. Og det kan I også godt glæde jer til, fordi vi har tænkt os at indspille en af de mega fede sange fra Urinetown, og den kan I godt glæde jer til at høre.